Volumen af vores flaske er 1,6 liter. Volumen af vandet i flasken, altså H2O hernede, det er 1 liter. Og volumen af den resterende luft er 0,6 liter. Jeps. Her lige pt. Der er trykket så 1 atmosfære. Men vi vil gerne have sådan en pelet, så det vil sige, at vi skal have udvidet trykket derinde. Det gør vi ved at koble en slange på. Og så med en pumpe pumper vi 4,6 bar i, eller 4,539 atmosfære. Men for at den ikke bare skal flyve op med det samme, vi begynder at pumpe lidt i, eller sådan det er det herude, så vil vi sætte sådan nogle modhager på her, som vi kan trække væk, og så udløse dem sammen. Så det vil sige, at vi har en trykmåler, som måler, hvor højt trykket er i, altså hvor højt trykket er herinde. Ja, det tryk, der sidder her, hvor meget der er pres, der er. Og så når det er, at vi når 4,6 eller 4,5398 atmosfære, så tager vi dem her og slår fra, river ud, så de kommer til at falde væk derfra. Og så vil raketten lette. Og fordi der er overtryk herinde, så vil vandet blive skudt ud af herned, hvilket vil skabe opdrift for resten af raketten.